Ja, hej, det er Lars Michael her. Jeg vil gerne lige fortælle jer lidt mere om, hvordan vi kan udnytte forsiden til at formidle vores indhold på. WordPress er et super avanceret system, når man dykker lidt ned i det, og jeg har kun fortalt jer en lille bitte smule. Vi har skrabet lidt på toppen af isbjerget, så at sige, og det er ikke ret meget. WordPress kan i virkeligheden meget mere, men jeg vil helst ikke have, at det her går hen og bliver et WordPress-kursus. Det skal gerne være et kursus i at formidle indhold på nettet, så derfor har jeg ikke fortalt jer specielt meget. Men her i den her screencast vil jeg fortælle jer en lille smule mere, så kan vi også lige sagtens lige nå at få snakket lidt teori, mens vi er i gang. Her er, hvad vi skal snakke om. Først så skal vi snakke lidt om forsidens funktion, så skal vi snakke lidt om header-området, og så skal vi lige se på, så vi er sikre på, at I kan ændre sitets navn og tagline og sådan nogle ting. Der kan godt være nogle ting, der har ændret sig, siden I oprettede det website, I kigger på, eller I arbejder på nu, ikke? Så det får vi lige kigge på, og så skal vi også snakke om navigationsmenuen. Og løbende vil jeg fortælle lidt om, hvordan I laver ændringerne, så der er mulighed for at få svar på det. Hvis nu det er, at I har nogle spørgsmål, som I ikke lige får berørt her, så husk at kigge i kontrolpanel inde i WordPress. Der er et menupunkt, der hedder Video Tutorials, og der er ret mange videoer, der forklarer, hvordan I kan gøre forskellige ting og lave forskellige indstillinger i WordPress. Forsiden er stadigvæk meget vigtig. Man kan sige, at den har måske mistet en lille smule betydning, fordi søgemaskinerne er blevet meget dygtigere til at indeksere vores indhold og finde det frem for os og sådan nogle ting, og forudse, hvad der er for nogle spørgsmål, vi egentlig kommer med. Men forsidens funktion er ikke blevet på den måde decimeret, fordi det er stadigvæk sådan, at i mange tilfælde, når man kommer dybt ind på et site, for eksempel fra en søgemaskine eller fra et link, og kigger på det indhold, man ser der, og konstaterer, at det er måske meget godt, det er måske ikke lige det, jeg har brug for, eller jeg har brug for mere, så det næste, man gør, det er, at man går på forsiden, og så orienterer man sig derfra og siger, hvor kan jeg også komme dybt ind i indholdet? Hvad har de mere til mig? Hvor kan jeg blive klogere på emnet? Alle de ting her. Så derfor er det vigtigt, at forsiden den præsenterer indholdet på en god og overskuelig måde. Movia er et udmærket eksempel på enkelhed, og I kan se, der er faktisk 2 hovedfunktioner her i Movia. Herover kan vi se, kører bussen i dag, ikke? Og til højre her, hvornår kører den? Det er de 2 spørgsmål, man må forvente, at folk de kommer til Movia for at få løst. Og det er fint, det klarer Movia rigtig godt for os. De har også noget andet sekundært indhold, men det er ikke vigtigt her i det her, i den her sammenhæng her. Her er ScanLive, som laver QR-koder eller 2D-koder. I kender dem, som man kan scanne med sin mobiltelefon. Og når man kommer til ScanLive, så er der 2 ting, man godt kunne tænke sig at få løst her også, ikke? Enten vil man gerne vide, hvordan kommer jeg i gang med at scanne de her QR-koder, eller også vil jeg gerne oprette en konto, så jeg kan få lavet nogle koder, som andre mennesker kan scanne. Det var sådan ScanLives første version af deres hjemmeside så ud, og den er jo simpel og overskuelig. Det er nemt at have med at gøre, nemt at komme i gang. Men se nu her, ikke også? Det er sådan, den ser ud i dag. Hvor skal vi komme i gang hen? Det er godt nok svært at få øje på. De samme funktioner, som vi lige har kigget på. Hvor er de egentlig henne? Ja, hvis vi er tilpas udholdende, så kan vi se, der står Get Started herover, og det er måske det, vi skal i gang med. Men nu skal vi sørge udfylde en lang formular, inden vi overhovedet kan få lov til at komme i gang med det her website her. Det holder ingen steder, og det er til set bare fordi, jeg har taget det med her for at understrege, at det er vigtigt at gøre det simpelt, ikke også? Og især for jer, som ikke har så forfærdeligt meget indhold,
Hold jeres forside enkel og simpel. Brug enkle billeder, brug enkle overskrifter, brug præcise resuméer og introduktioner og sådan nogle ting der, hvor I kan komme til det. Jo mere enkelt og overskueligt I kan gøre det, jo bedre vil det være for jeres læsere. Det er der slet ingen tvivl om. Typiske spørgsmål, som man kan stille sig, når man kommer til et website, ikke? Hvad er seneste nyt om et eller andet? Og det er jo sådan et orienterende spørgsmål, kan man sige. Man vil gerne orientere sig om, er der noget, jeg ikke ved i forvejen? Når der er en artikel her, så kan man så klikke på den, ikke også? Hvor får jeg svar på nogle konkrete spørgsmål? Det kommer selvfølgelig an på, hvad indholdet er, eller hvad emnet er. Men nogle gange kan det være en fordel måske at gøre det helt tydeligt, lave en ofte stillet spørgsmålssektion måske, eller et eller andet spørgsmål og svar om et bestemt emne eller sådan noget. Og endelig selvfølgelig, hvor kan jeg se indholdet henne? Jeg ved, at der er noget indhold om et eller andet emne. Hvor finder jeg det henne? Det skal også være tydeligt fra forsiden. Det vil være en rigtig god idé at gøre det. Vi har forskellige muligheder, og inden vi kaster os over selve indholdet, så tænker jeg lige, at vi også lige skal snakke lidt om headeren, den øverste del af websitet, altså der hvor headerbilledet sidder, hvor site-titlen sidder, hvor tagline og navigationsområdet sidder. Som jeg skriver her, der er mulighed for ligesom at fortælle, hvad det her website det egentlig handler om. Og det skal vi gerne have gjort rigtig tydeligt heroppe, fordi hvis ikke folk de kan forstå, når de kigger på headeren, forstå, hvad det her website det handler om, så vil de regne med, at det handler om noget andet. Hvis ikke de umiddelbart får svar på, om det handler om et eller andet helt konkret, kan jeg finde det her spørgsmål, eller kan jeg få løst det her problem her, så vil de gå et andet sted hen og få det løst simpelthen. Så det skal være meget tydeligt, hvad der foregår heroppe. Og vi har for eksempel sådan noget som headerbilledet. Et headerbillede er rigtig vigtigt til at få formidlet noget. Det kan, som man siger, et billede kan sige 1000 ord, ikke? Og det kan betale sig lige at gøre noget ud af det billede her. Her er fra en elevopgave om folkekirken, og headerbilledet, man kan sige for og imod her, men man kan sige, at enkelheden i hvert fald er en god ting her. Vi kan nemt læse, hvad sitet handler om, fordi det står på så fin blå baggrund her, ikke? Billedet her, kan man sige, det ligner måske mest en kirke, hvis vi ved, det skal være en kirke, ikke? Der kunne måske være zoomet lidt mere ud, så vi kunne få spiret eller toppen med her, eller sådan. Men det ville være en god idé lige at få lidt mere med. Men pas på, at det ikke bliver for busy, ikke også? Det er lidt farligt. Her er en anden slags header. Det her website er også lavet i WordPress. Det er ikke en elevopgave, men et professionelt website. Og der har man arbejdet meget med store headerbilleder, men stadigvæk beholdt enkelheden. I kan se, der er brugt masser af luft heroppe i toppen, hvor navigationen den sidder heroppe, ikke? Og billedet her er, selvom der sker meget på billedet, så er det et relativt roligt billede, der er til at have med at gøre. Her til gengæld, ikke? Det er jo nærmest, hvad man kan sige, et frontalangreb, ikke? Der er rigtig, rigtig mange detaljer i det her billede her. Vi er helt inde, ikke? Og kan se hver eneste paljet og sådan nogle ting. Og det går ud over læsbarheden herover i det område, herover i højre siden. Der er for mange ting, der konkurrerer mod hinanden, og I skulle næsten se resten af den her side også, fordi det er virkelig Brasilien, og det er allermest farverigt, det kan jeg godt hilse at sige. Det er jo også lavet i WordPress, det er derfor jeg har taget det med her. Sådan her gør vi, hvis vi skal ændre headerbilledet, og vi skal ind under det, der hedder udseende, og så finder vi den menu, der hedder header. Det er en måde. Der er flere måder at komme ind til det samme indhold på, men gør vi det, så ender vi herinde på en side, der ser cirka sådan her ud. Den vil se lidt forskellig ud, afhængig af, hvad det er for et tema, I bruger. Det her, det er standardtemaet 2013, og de af jer, som ikke har standardtemaet, har et andet tema, men det samme princip. Det, der er vigtigt at kigge efter her, det er det område, som er heroppe i toppen. I kan se her, står der noget. 1600 x 230 pixel. Det er størrelsen på selve headerbilledet, så det er det arbejdsområde, man kan sige, det er det område, I har at arbejde efter. Så hvis I skal lave et nyt headerbillede,
så skal det være 1600 pixel bredt og 230 pixel højt. Som sagt, hvis I bruger andre temaer, vil det have andre dimensioner, men i 2013 er det 1600 x 230 pixel. Jeg vil absolut anbefale, at I laver billedet på forhånd, og I laver det i de dimensioner, det skal have, så I skal sidde og fedt med det, når I lukker det ind i WordPress. Når I har lavet jeres billede, så uploader I det bare fuldstændig som I vil gøre normalt. I vælger en fil her, og så bladrer ind og finder den, og så klikker I på knappen Upload, og så kommer billedet frem heroppe i toppen, og så kan I vælge det. Det er sådan set det. I kan også helt, hvis nu I synes, at det bliver for meget, eller ikke er relevant med et headerbillede, og det kan I jo så argumentere for i jeres refleksionsrapport, helt fjerne headerbilledet dernede, så klikker I simpelthen bare her, og vupti, så er der ikke noget headerbillede. Der er stadigvæk en site title her, der er stadigvæk vores tagline, men der er ikke noget billede her. Og det kan have sine fordele, det kan have sine ulemper. Vi kan i hvert fald sige, at der er ikke så meget støj heroppe i headeren lige nu. Det kan være en rar ting i hvert fald. Hvis I fortryder, så klikker I bare på gendan hernede i bunden, ikke? Og så er det tilbage igen. Og husk at gemme. Det er vigtigt. Ellers så er det lige meget. Så får I ikke registreret jeres ændringer. Godt. Sidetitlen, det kan jo være, at I har startet jeres projekt med et emne, og nu er det måske noget andet, og nu vil I gerne lave det om. I stedet for at starte et helt nyt website om, så kan man skrive en ny sidetitel, og det foregår ind under indstillinger generelt. Og nu skal jeg vise, hvordan det ser ud derinde. Det ser sådan her ud. Indstillinger generelt, og herunder sidetitel. Jeg ved godt, der står sidetitel, og det er faktisk forkert. Der skulle stå site title, eller site titel, hvis man vil noget. Fordi det er jo ikke en side, vi laver ændringer på. Det er hele websitet, vi laver ændringer på. Så heroppe har jeg det er overskriften på mit website. Og nu kan jeg så lave den om, hvis jeg gerne vil det. Og så gemmer jeg ændringerne hernede. Og fra at hedde Lars Michaels nye blog på Media Jungle, så hedder det så bare Lars Michaels blog på Media Jungle. Sådan der, og det står ovenikøbet i et dæk. Det er jo rigtig pænt nu, ikke? Han har sagt. Men det her, det foregår indstillinger generelt side til. Godt. Det næste, vi bør kigge på, og vi har ikke snakket så forfærdeligt meget om taglines, men taglines er en rigtig, rigtig god lille ting. Folk bruger den til at orientere sig. Hvad er det her for et website egentlig? Hvad kan jeg med det her website? Og her også fra et elevprojekt, der handlede om akuthjælperfunktionen. Kan I se den lille tekst hernede? Et site om den frivillige akuthjælperordning. Det er sådan set det. Nu har vi fortalt, det er jo ikke sikkert, at vi kan fortælle alt heroppe i site-titlen, men nu kan vi bruge det, ligesom udbygge lidt her. Og det svarer jo faktisk til rubrik, underrubrik funktionen, ikke? I tryk. Det er sådan, I kan tænke på det. Men det er vigtigt, at taglinen den er meget konkret og handler om, hvad er det her for et website? Hvad kan vi med det? Ikke? Her fra Niels Brock, din indgang til erhvervslivets skole, en tagline, der fortæller, at det her, vi kan komme i gang med at undersøge, hvad det her Niels Brock det er for noget. Sådan så den nu engang. I dag ser den sådan her ud. Fremtiden er din. Og hvad siger den om noget som helst, den her tagline her? Jeg ved det ikke. Men vi bliver i hvert fald ikke klogere af at læse den. Og det er jo ærgerligt. Det gælder jo om hver eneste lille mulighed, vi har for at oplyse folk. Ikke? Også den skal vi gribe. Ikke? Sådan at folk de kan forstå vores indhold, så de skal tænke over, hvad det er for noget indhold, vi præsenterer dem for dem. Så brug den til noget fornuftigt. Her, du får 2 sekunder til at gætte, hvem der har den her tagline her. Nej, det er ikke alle, der kan gætte det. Det er IKEA. Og ja,
det er sådan en tagline, man skal tænke rigtig, rigtig meget over. Der er en dobbelt betydning i plads og sådan nogle ting, men seriøst, lad være at komme ud i de der smarte ting, ikke? Hellere lidt for kedeligt, lidt for smart, det er altså bedre. Denne her plejer rigtig mange mennesker at kunne gætte. Hvis ikke du kan gætte den, så skal du ikke føle dig dum, men Danmarks største uafhængige boligside, Boliga, der er ikke så meget at tage fejl af der. Vi kan i hvert fald om ikke andet forstå, hvad det handler om, når vi kigger på tagline. Du ændrer tagline samme sted, som du ændrer site title. Det er faktisk linjen lige under. Og kig her, den er der. Tagline, mit website til undervisning i WordPress står der på den her, men her kan du sådan set skrive, hvad du har brug for. Bare hold det kort og præcist, så er I godt kørende. En ting, vi ikke har snakket så meget om, og det er fordi, vi ikke har snakket så forfærdeligt meget om forsiden, det er sådan det, man kan kalde en velkomsttekst. Og nu skal I ikke forstå det sådan meget bogstaveligt, at ordet velkommen skal indgå i som en overskrift eller et eller andet. Sådan, det er ikke sådan, det fungerer. Men formålet med velkomstteksten er at forklare, hvad det her egentlig handler om. Hvad er det for et tema? Hvad er det for et emne, vi behandler? Hvordan afdækker vi det? Hvad er problemstillingen? Det er rigtig godt at få med. Samtidig kan I bruge teksten her til at lave links ind til indholdet, ind til de artikler, I har skrevet, eller til de vigtigste områder på jeres tema. Og på den måde kan folk komme ind i indholdet ganske hurtigt. Her har vi et andet elevprojekt, og de har taget det meget bogstaveligt. Her, velkommen. Man kunne måske skrive lidt mere om, man kunne bruge overskriftfeltet her til at fortælle lidt om websitet, ikke? Eller fortælle lidt om problemstillingen. Men man kan også sige, at det her er en meget lang velkomsttekst. Jeg vil personligt holde den kortere, måske hvad der svarer til området sådan her, cirka hertil, ikke? Måske lidt mere, det kommer lidt an på. Men sørg i hvert fald for, at det ikke går ned over et første skærmbillede. Det er meget vigtigt, fordi ellers så tror folk, at det er det eneste, der er på sitet. Det vil være en skidt idé, ikke? Velkomstteksten. Her kommer noget nyt, fordi WordPress er jo i virkeligheden en blog, og en blog er bygget op sådan, at det nyeste indlæg kommer først, og når man så skriver et nyt indlæg, så rykker det ned og bliver det næste nyeste, og på et eller andet tidspunkt så ryger det helt ud af siden. Og det kan vi jo ikke have med at gøre, hvis vi skal have en tekst som en velkomsttekst, der gerne skal stå fast på siden. Men heldigvis har WordPress også en funktion, der kan hjælpe os med det, og det er et enkelt flueben, der skal sættes. Vi kalder det sticky posts i hurtig tale. Inde i indlægget, inden I publicerer det, så kan I vælge her under udgivet, eller under synlighed. Der er forskellige indstillinger her, men I kan sætte et lille flueben i klister dette indlæg til forsiden. Så klikker I OK, og så opdaterer I, og når I gør det, så vil jeres tekst automatisk sidde som det øverste på forsiden, og der vil det blive siddende lige indtil I fjerner det der flueben igen. Og så vil de øvrige indlæg komme nedenunder, ligesom en almindelig blog. Der er ikke nogen forskel i det, men jeres sticky post her, det vil blive siddende oppe i toppen af siden. Og det er også et argument for ligesom ikke at gøre den for stor, fordi der skal også være en lille smule plads, så vi kan se, at der sker noget nedenunder, ikke? Ellers så misforstår folk det jo fuldstændig. Men gør noget af den. Det er fint at bruge et lille billede, og det er fint at bruge en god overskrift, og det er fint at bruge nogle korte tekster og nogle links og sådan noget, så folk de kan komme ind i indholdet derindfra. Det hedder som sagt en sticky post, og se hvad I kan få ud af det. Det synes jeg er en rigtig god idé. Så er der selve navigationsmenuen, og den er sådan lidt mere kompliceret. Vi har snakket om
hvordan vi opretter den. Det snakkede vi om på WordPress-dagen, og det er ikke så meget det. Jeg vil gerne om et øjeblik lige vise jer igen, hvordan det fungerer. Ikke? Men det er vigtigt, at de ord, I bruger heroppe i navigationsbjælken, at de taler til modtagerens sprog. Så det vil sige, at den målgruppe, vi har valgt at skrive til, skal umiddelbart kunne forstå, hvad det er, de her ord handler om. Det er super vigtigt, fordi hvis ikke folk kan genkende det, de kommer med, eller det, de kommer efter, eller deres interesser heroppe, få svar på deres spørgsmål heroppe fra, så regner de med dem, så skriver I nok ikke om det. Og så vil de ikke forvente at finde det her, så vil de gå et andet sted hen og finde det. Måske vil de gå på Google, og hvis I er heldige, vil de finde den side alligevel, men det skal I bestemt ikke regne med. Folk vil sandsynligvis forlade jer, og sandsynligvis ikke komme tilbage igen. Men det er vigtigt. Her en anden navigationsmenu. I kan se, den er en lille smule mere udbygget. Det er 1 eller 2 ord ekstra, der står i menubjælken, og det giver en lille smule mere viden her. Headeren behøver vi altså ikke at snakke om, vel? Det tror jeg godt, I kan regne ud, hvorfor. Men kan I se forskellen? Det er svært at se, hvad der gemmer sig under eksperter. Det er svært at se, hvad der gemmer sig under erfaringer. Det er svært at se, hvad der gemmer sig under konsekvenser. Og det er svært at se, hvad der gemmer sig under lovgivning og regler. Vi kan ikke se det umiddelbart. Og vi vil være tilbøjelige til ikke at klikke på det, medmindre vi skal, eller medmindre vi er desperate. Det er nok ud. Hernede, hvorfor fødselsforberedelse? Det offentlige tilbud. Ja, det må man sige, det er måske knap så skarpt, men det er et kompromis i hvert fald. Private muligheder at blive klogere på nettet. Blive klogere på nettet. Den forstår jeg ikke helt. Er det et kursus i at bruge nettet, eller er det nogle gode links, eller hvad er det, vi har fat i her? Ikke? Men den er lidt mere effektiv, den her i hvert fald. Det er der ingen tvivl om. Jeres menuer opretter I via udseende menuer. Det er sådan en flertrinsraket at oprette menuer. Men når I går i gang med at oprette en menu, så starter I heroppe, Create a New Menu. Så giver den et navn. Min nye menu. Og så klikker I over i højre side på tilføj. Nå, der er jeg så allerede. Jeg prøver, så giver vi den et nyt navn. Det her, det er kun en arbejdstitel. Den kommer ikke til at optræde nogen steder, så der. Sådan der. Så nu har vi fået noget plads her til at oprette en ny menu på. Og herovre i venstre side kan I se, der har I mulighed for at kunne vælge blandt de forskellige typer af indhold, I har til rådighed. Hvis vi kigger her er de sider, som er oprettet i sitet, og det er ikke ret mange, men sådan typisk vil vi gerne oprette en side, en statisk side, der fortæller lidt om, hvad det her website er for en. Så den vælger vi, og vores kontaktside vil vi også gerne have med. De her 2 sider vælger vi, dem vil vi gerne have med op i vores topmenu, i vores menubjælke, så der klikker vi flueben af, og så siger vi tilføj til menu. Sådan der. Så kommer de herover automatisk. Det er herover, hvor vi bygger vores menu. Og måske vil vi ikke have det i den her rækkefølge. Måske vil vi hellere have, at kontakt skal stå til allersidst. Så kan vi simpelthen bare trække den her ned med musen, ned den rækkefølge. Så får vi den rækkefølge, vi gerne vil have. Det kan også være, at vi har andre typer af indhold. Det kan være, at vi har måske et indlæg eller noget, vi gerne vil have med, eller det kan være, at vi har et link til noget eksternt indhold. Det skal I være lidt forsigtige med at linke i en menubjælke, men måske har vi et gammelt, eller ikke et gammelt, men måske har vi et indlæg af en eller anden art, vi gerne vil have med op i topmenubjælken, fordi det er vigtigt. Det kunne være vores velkomsttekst for eksempel. Lad os se en gang, vi leger det her, det er vores velkomsttekst. Så klikker I på overskriften ude fra forsiden, så jeg ved ikke, om I lægger mærke til, men her er vi på forsiden. Nu klikker jeg på overskriften her. Så kommer jeg ind, og heroppe der får jeg adressen til selve indlægget. Den kopierer jeg.
og så sætter jeg den simpelthen ind under links. Sådan der. Og så giver jeg den en tekst her, der hedder, det kunne så hedde velkommen. Eller sådan noget, ikke? Så siger jeg tilføj til menu. Sådan der. Så nu kommer den ind her, og den har fået betegnelsen brugerdefineret, fordi det er en, vi selv har oprettet. Det kunne også være, at vi gerne vil have eller ikke bare gerne, det vil jeg absolut anbefale, at I har et link til forsiden af websitet, og hvis ikke I har jeres egen, hvis I er avancerede WordPress-brugere, så kan I lave jeres egen statiske forside, men ellers så skal vi jo bare kunne gå til forsiden via menubjælken, og den nemmeste måde at gøre det på, det er heroppe at sætte en enkelt skråstreg, sådan der, og så forsiden, sådan der, så siger vi tilføj til menu. Og nu har vi et link hernede, der hedder forside. Det kan se, det er også brugerdefineret. Og det er praksis, at det er det første menupunkt, det sidder yderst til venstre. Sådan er det, vi oftest kender. Nu har vi 4 menupunkter, eller 4 menupunkter rettere sagt. Vi skal lige have markeret hernede i navigationsmenu, at det er der, vores navigation skal sidde. Fordi der er nogle temaer, det vil se forskelligt ud fra tema til tema, men der er nogle temaer, som kan have flere forskellige typer af menuer og forskellige måder at gøre det på. Men her i 2013, der vælger vi lige at sætte flueben i navigationsmenu, så siger vi gem. Sådan der, så er den opdateret, og nu er den faktisk på forsiden. Jeg har lige opdateret den en gang tidligere her. Så nu er den på forsiden her. Her har vi vores forside, og når jeg klikker på den, så kommer vi, hvor vi er nu. Her kommer vi til en side, der handler om dette website. Der står ikke så meget, men det kunne der gøre, ikke? Vi har en kontaktside. Her kunne der stå noget om kontaktinformationer og skriv til os, og hvis du har et tip eller hvad det er, ikke? Og så endelig vores velkomstside her, som sidder her nu. I kan se ude på forsiden, der er vores velkomstside, den er markeret med fremhævet. Det er den, der er en sticky post lige nu. Og her, der ligger de øvrige typer af indhold. De ligger hernede i bunden her. I den rækkefølge, som de nu er produceret, ikke? Som sagt, hvis I er i tvivl om noget, så kig i videotutorials. Der er altså svar på de fleste ting, og hvis I har spørgsmål, så skriv til mig. Det skal I selvfølgelig være velkomne til. Jeg står i Moodle, og I kan bare skrive en besked. Det gør I. Det gør jeg bare. Ellers er der ikke så meget at sige andet end tak for opmærksomheden, og så held og lykke med projekterne.